Kør det for dig. Ja. Hej, jeg hedder Bosse, og jeg er lige blevet færdig med at skrive en bog om mit meget turbulente liv, som nu udkommer på forlaget Bogkompaniet. Så er der nok mange, der nu tror, at det er nok den sædvanlige musikerbog om sex, drugs og rock and roll og masser af subiduer og sladder og gang i den osv. Det er det sådan set også. Men det er først og fremmest en biografi, en historie, en levnedsbeskrivelse, som handler om, ja, som handler om en anstrengt barndom, min kamp mod alkoholisme, svigt af børn og selvmordsforsøg, og indlæggelse på den lukkede afvænding, comeback med et af de mest succesrige reklamelydstudier i Danmark, og det vilde liv med kvinder, villaer, Porsche og gang i den, og tilbagefald i misbrug, konkurs, og så den endelige rip-off. Og det er jo historien fra blandt andet om turen fra gulddreng til nuldreng. Og som den røde tråd i fortællingen, så tager jeg læseren ved hånden og med ud på vandringen tværs over Spanien på Caminoen, som jeg erobrede i 2005. Og som på mange måder, jeg vil næsten sige, det drister mig til at sige, på alle måder, ændrede mit liv. Det har taget mig 13 måneder at skrive den, og så kan man så sige, 13 måneder, jamen herreste Gud, da har den ikke taget længere, men den, i virkeligheden har den taget 2,5 år, men der har været masser. I starten, der var jeg jo, der famlede jeg sådan usikkert rundt, og skulle først finde min form og min sprogtone, før det begyndte at flyde for mig. Og undervejs, der har der været fejldispositioner og blindgyder og skriveblokeringer. Og den styggeste af de der skriveblokeringer, den varede faktisk i 8 måneder, og gjorde faktisk, at jeg opgav projektet, indtil jeg lige på falderæbet faktisk rendte ind i Johnny Stavn fra Bogkompaniet. Han var i færd med at udgive Michael Hardingers biografi, da dingeren en dag sagde til ham, at ham der Bosse, ham den originale Shubidua-tromslæger, han har da vist nok gang i noget med at skrive en biografi, som er sådan en lidt anden beskaffenhed end det, man er vant til. Hvorfor i alverden hedder bogen Goggleizer? Det er jo også en temmelig spøjs titel. Jeg var lige ved at sige, noget skulle den jo hedde, men der er en logisk forklaring på det, og det finder man ikke så langt inde i bogen. Men det kræver selvfølgelig, at man læser den. Og bogen, den fås på lydbog, og den fås som e-bog, og så fås den som traditionelt trykt hardback. Og det er, synes jeg selv, det er det lækreste. Jamen, så kan jeg kun til slut her sige rigtig god fornøjelse og rigtig god læselyst.